Godmorgen og velkommen til Den Grønne Hest. Det er blevet lørdag den 29. marts, og det skulle blive en rigtig herlig varm weekend. Og det giver god anledning til at få skiftet de lidt tykke dækner ud med et tyndere dækken. Og vi har faktisk nogle nye dækner i 100 gram i alle størrelser. Og vi har også nogle brugte dækner ned i de lette fylder. Og vi har tynde regndækner, så kig lige forbi og se, om ikke du skal nå at have et af de dækner, inden der altså lynhurtigt bliver udsolgt. Det ved vi fra sidste år. Og ellers så lige kig her på vores nye display med handsker. Der er handsker til bare 100 kroner. Og det er nogle helt okay allround handsker fra Horseline, som du godt kunne have glæde af at bruge her i foråret. Ellers så vil jeg lige hurtigt gå rundt og vise jer nogle af de nye ting. Vi har jo de her to Rambo Duo'er liggende i størrelse 155. De kommer med både hals og en 300 grams liner. De koster 1750 kroner stykket. Lækre dækner og slidstærke og hver en krone hver. Og ellers så er der begyndt at både blive tyndet lidt ud og komme noget lidt nyt ind i vores skab her med pastelfarverne. Hvad skal vi mere kigge på? Nå jo, der er den her skønne 60's. Nej, eller hvad var det nu egentlig? Jo, det er en 66, den her uldne med hætte, der hænger herover. Det var en small eller en ekstra small. Jeg tror, vi satte den til 600 kroner. Det er altså en vild lækker jakke med mange fine finlæsser. Her til foråret kunne det være en lækker sag at bruge som overtøj. Så er der en ting, der er lidt sjov at vise jer her. Vi har fået nogle dejlige flistæpper hjem. Det er nye flistæpper i sort og i brun, og den brune kommer med en gylden pipe, og den sorte kommer med en grå pipe. I størrelse 145, 55 og 65 har vi dem. Og som en særlig lille feature, så kan vi tilbyde dig at designe dit eget dækken ved at få sat en ekstra pipe eller snoning på her i de farver, du ser her. Hvis du vælger dækket som det er med den ene snoning, så koster det 200 kroner, og hvis du vælger at få sat en ekstra snoning på, så skal du slippe med en 100 oveni. Men dejlige flistæpper, og lige et tip til jer, som tror, at man altid får stød på flis, så er det altså en god idé lige at give sin hest et spray med Super Shine, eller bare strilerne, fordi så undgår du altså denne her elastiske elektricitet, eller den statiske elektricitet hedder det, fra strilerne. Og der har vi jo den her Super Shine fra Blue Horse, som du lige kunne snuppe med til 120 kroner. Vi får en klipper ind her i ugens løb. Det er en smart lille handy og kraftig sag. Vi har let efter et mærke, det kan vi ikke finde, men den virker altså til at være meget velholdt og helt okay, og det ene skær er nyslippet. 1200 kroner, så er det din, og det kan godt være, at det ikke er klippet sæsonen nu, men det bliver det jo måske meget snart igen. Og så ved jeg af erfaring, at der ikke er særlig mange klipper at få. Her på bordet har vi lidt af det gamle til dem, der endnu ikke har været og se de her skønne farver. Bordeaux har vi en Valentine jakke i størrelse small til bare 850 kroner. Der ligger et fedt underlag og nogle forskellige andre fede ting her på bordet. Så ligger der noget nyt, vi har lagt over, fordi hver gang vi lægger noget på Facebook, så bliver der jo reserveret, så må vi lave en ny opstilling her, men der er det et 17 tommer RBH underlag til 250 kroner, 17 tommer dressur, så ligger der en RBH platin hood i fuld til, så vidt jeg husker, på 100 kroner, hænger ikke op på det, så ligger der en skøn Geographical Norway sweat med hætte i størrelse large til bare 1.500 kroner, så er der nogle ekstra large klokker herover fra BR med Bingeling på til 200 kroner, de er sprit nye. Og der ligger også nogle nye sporer her med gummibeskyttelse til at beskytte dine støvle. Det koster 200 kroner, vi har dem både i 2,5 og 3,5 cm. Og ellers så har vi fået nogle lækre transer og kandarer ind her i ugens løb. Der er blandt andet denne her kieferkandar, den er helt ny, den har en guld pipe på pandebåndet og på hver side af næsebåndet. Det er en størrelse large. Koster 1200 kroner. Det er sådan en lækker kantsyet sag. Vi kan lige gå her om på den anden side og se en lille ponytranse. Det var vist en Horseline ting, også til ganske få penge. Inden vi smutter ned i stævneområdet, skulle jeg lige se, om der var nogle nye støvler, vi skulle se. Og ellers så er der i hvert fald det her Pang Orange eskadronunderlag til 200 kroner. Nå ja, der er kommet nye støvler. Nogle af dem står her, fordi vi ikke har fået skilt på endnu. Der er sådan en ret smart oilskins look. Jeg blev belært om, det ikke var oilskin, men det er oilskins look, kalder vi det nu. Sådan lidt nubuk eller behandlet lærred, var der en, der mente det var. Og det er super fint, når vi får sådan nogle kommentarer, fordi vi er jo ikke ude på at narre nogen. Vi siger bare, hvad vi
tror det er, og så lærer vi gerne hver eneste dag. Det er altså en støvle i størrelse 37 med både snøre og lynlås og elastisk udvidelse i skaftet, så der er altså flere med lidt mere massiv lægge, som kunne have glæde af den her støvle. Super smart er den i hvert fald, som en ride eller staldstøvle. Altid nye støvler at finde hernede i afdelingen. Det er bare at komme og kigge. Vi smutter lige herned. I skal se en kandar mere. Det var nemlig også en kipperkandar. Den var helt ny, og der var vi altså oppe, og det var der en, der efterspurgte her i ugens løb. En meget enkel klassisk kandar her i størrelse fuld x fuld til bare 950 kroner satte vi den til. Og så er der altså bare kommet nye transer ind, så det vil noget, blandt andet denne her med bling både på pandebånd og næsebånd til bare nogle 300 kroner, tror jeg det var, vi satte den til. Der er rigtig mange fine, man kan jo købe dem og pynte lidt, og så kan man komme og sælge dem for lidt mindre igen, så har man da haft det så sjovt så længe. Og husk nu her i den her følgetid, at vi har altså masser, nu kan I se her, der er noget, der krydser hinanden, det er fordi det er følgepandebånd og et hoppepandebånd. Vi har altså masser af små show ting til, I skal ud og show jeres følgebasser. Så kom herned og få det til små penge. Nu kan jeg finde på hernede, når jeg måske bare lige et hurtigt kig herinde i stævnelokalet. Der ligger der nyt her, der ligger et par udtækkerbukser i størrelse 32, ellers så er der jo alle de her fine sager, som I er så vant til, vi viser jer. Og det er jo altså fordi, selvfølgelig er der mange, der rider stævner, men man skifter jo ikke sit stævneudstyr lige så hyppigt, som man skifter alt det andet, så derfor er der ikke så meget nyt at berette i dag hernede. Der er lige 2 springunderlag her fra Kingsland, 1.500 kroner, tror jeg, vi kan kalde det, eller sat dem til. Og så lige det her fine rum, som vi er så glade for, som har fået en makeover. Der har vi da også lavet et par små udstillinger her i orange pang, og par voltigeringsbukser hænger der. Masser af fine bandager, gamasher, underlag, stalgamasher, klokker, og så videre, så videre. Og masser af transportgamasher og et fint snit her i en kobaltblå. Og så skal I slippe for i dag. Vi ses kl. 10 til 2 på lørdag og søndag. Hej!